til, eller dag, men velkommen til en lille hyggelig video. Og jeg tænkte mig, at vi skulle spille lidt GTA. Jeg kan jo helt at spille her for tiden. Og jeg har altså lige taget bolsje, så det kan godt være, at jeg sidder sådan. Jeg er sådan, der sutter lidt på det, hvis man siger sådan. Jeg har fundet mig en bil, jeg rigtig godt kan lide. Jeg har noget sådan i en garage. Så fandt jeg sådan helt tilfældig. Fuck. Hey, you don't see me driving here? Den jeg kan rigtig godt lide, fordi altså den, hvis I kan høre det, så er den mega stille. Den er sådan ekstremt stille. Prøv at høre nu, den er ekstremt stille. Den larmer næsten ikke. Og det kan jeg fucking godt lide. Og så skal den altså også køre lidt til. Køre lidt hurtigt. Så i med jeg har en garage, så er jeg sgu ikke så meget for. Altså jeg er sådan lidt ligeglad med, hvis jeg kommer til at ødelægge den. Jeg kan se, at jeg lige skal have rullet ned på mit vindue. Fordi ellers så kan jeg da ikke se noget på min tv. Kastet ikke særlig godt. Det er rimelig lyst udenfor lige nu, så i med at sige på den væg mit tv hænger modsatte side, der er mit hvad hedder det? Der er mit vindue på den modsatte side af mit tv. Så vi kommer overhale dem der. Hey, let's do this thing. Skyder af helvede til. Det handler om penge det her. Så kører vi den bare en anden vej. Jeg tror ikke den kører så godt. Og den kører fint. Jeg tror den tager mere skade i forhold til at det er en modkørende bil der kører directly into me. Let's see what you got. Hvad fanden kørte de over der? Det går ikke særlig godt det her. Fuck alt det der med at der tingene eksploderer, det er sgu ikke mig der gør det. Det er jeg sgu ikke skylden for. Men det er jo det nemmeste med politiet. 100 på at dør af det her. Jeg har havnet et fucking lortested her med stranden, mand. Det kunne jeg overhovedet ikke se. På grund af lyset som vindue.
som I nok kan se, har jeg smadret min lygter, så jeg kan sgu ikke lige... ja. Ew! Jeg skulle lige til at skyde den. Satans! No. Men jeg vil lige fortælle om noget, jeg er i gang med at eksperimentere med her for tiden. Jeg har prøvet at se, om jeg kan finde ud af, hvordan jeg kan livestream på min, eller fra min PlayStation af. Og det er sgu lidt mere kompliceret, end hvad det lyder. Jeg ved ikke, hvor langt. Altså, nu har jeg jo ikke en 4, så jeg optager jo. Jeg har jo købt sådan en boks for at kunne optage. Som I nok godt ved. Og ja, der er nogle apps, jeg kan hente til den. Det har jeg leget lidt med, men det er sgu lidt bøvlet. Sådan lige få den til at så gøre det, som jeg gerne vil have. Fordi at hvis jeg sådan... Altså, jeg kan godt, men jeg ved sgu ikke helt, om jeg gider at betale 100... Hvor meget var det? Jeg tror, det er 170 kroner deromkring. For bare at kunne livestream. Altså, lige nu, der lyder det sgu lidt voldsomt for mig, altså. Ikke fordi det er sindssygt mange penge, men bare for at kunne livestream. Det er fordi, du kan hente sådan en app. Som jeg skal optage med via computeren. Og det kan jeg kun, hvis jeg har den købte version. Man kan hente en version, som du kan bruge, altså hvor du kan ændre noget på, og sådan, som sagtens kan bruge til noget. Men der er begrænsninger på den. Og det gør så, at jeg ikke kan altså via computeren optage i længere tid end 2 minutter. Det skal jeg så ind og betale 170 kroner. Så det synes jeg, altså det er lidt træls. Men det er noget med, at man skal optage, og så skal jeg lave... Ej, det er den samme bil. Det er den samme bil. De er fede. Og så skal jeg så gøre sådan, at det jeg optager, det kan jeg se på min computer. Og så skal jeg bruge et andet program, der hedder Wirecast, tror jeg det udtales. Til at optage det lille vindue, der kommer op, hvor jeg kan se det på, jeg optager på min computer. Jeg ved ikke helt, om det gav nogen mening for jer, men altså, det er fucking bøvlet, synes jeg. Så ikke fordi jeg ikke finder ud af det, men det er lige de her penge der, altså. Jeg ved det ikke helt. Jeg har altså givet mange penge for den, synes jeg. Lige præcis den boks. Den har kostet mig 1100 cirka. Nu når jeg lige tænker over det, så har en kammerat, som I forhåbentlig har set spille FIFA. Han hedder Daniel, og han har overvejet at købe en. Så jeg ved ikke, om jeg får gjort det på det tidspunkt, eller at den her den er lagt ud, eller i hvert fald noget, jeg skal have gjort. Vi spørger ham, om vi skulle købe selv den der Seal Key, tror jeg det hedder, sammen. Fordi hvis han også vil have den der Capture, jeg ved selvfølgelig ikke, om han kan komme til at bruge den til noget, men selvfølgelig, altså hvis du optager direkte på computeren, du kan ændre lidt mere i kvaliteten sådan. Jeg ved ikke, hvor god den her. Jeg synes kvaliteten er i orden. Jeg ved ikke, om jeg kan sætte den op
Det for jeg kan vist kun optage i 720 af hvad jeg ved af lige nu. Fuck, den her, den kører altså godt. Nu ved jeg godt, vi siger sikkert, at jeg skal huske, at du har det det her Franklin. Jeg synes bare, det er sådan at træls, at du kommer. Okay, der prøver jeg lige at bruge det. Nu er det ikke helt. At du kommer fra det sådan her, og så kan du lige nå at gøre det der, og så, wow, det er nemt. Når du kommer ind til det, så går det altså hurtigere, end du lige forventer. Normalt. Jeg troede lige at kunne lande. Altså i princippet så er det svaret til at han er en action man i sådan en bil. Jeg ved ikke, om nogen af jer kan huske action man. Nu kan den langsomt. You fucking loser! Look out! Oh shit! Idiot! What a prick! Hey, you lame, dog. Shoot me then! Report at 245 on Marlow Drive. Ja. Kører vi altså bare derud af. Nu er det også cirka gået et kvarter. Det er ikke fordi jeg sidder og keder mig. Nej. Satans. Det er bare lige en påpegelse. Eller håber jeg, det går cirka et kvarter, fordi jeg tager. Eller vi har nogen, der ramme tiden rigtigt. Jeg kan godt mærke, at der ikke er så god affjedring den her. Det er sgu heller ikke lige forventet. Yes, ja. Meget fast. Ud, gamle. Måske ikke gamle, men skaldede mænd. No hate. Bare en påpegelse. Vi prøver at følge færdselsreglerne, som vi kan det. Jeg kan se, er det rødt eller grønt ved os? Okay. Det ligner faktisk at du ikke kan tage. Det er godt lavet. Det er grønt, kør. Så ja, der er ikke nogen fartskilte, så jeg holder bare speederen i bunden. Så det gør også, man godt måtte hey. Du holder lidt for langt over stregen. Det er nødt til at konfiskere den. Hvad jeg laver? Jeg følger færdselsreglerne. Ja.
Okay, jeg skal bare holde. Dårligt parkeret, siger jeg bare. Nej, shit, det var rødt. Sorry. Bakker lige, det ved jeg godt, man aldrig må gøre på trafikken, men altså. Stop. Skriv mig, den har jeg. Passer gaden, tak. Altså kører jeg. Hvad laver du? Du kan ikke bare overhælde. Du må da ikke køre endnu. Nå, okay. De skal ikke parkere. Kør! Nå, okay. Jeg skal altså leve det. Hvad laver du? Folk, de kører jo som hul i hovedet, mand. Er det tilladt at stå og holde sådan der? Det ved jeg ikke. Sorry. Jeg troede, jeg havde hånd på. Der er ligesom rødt. Sorry. Jeg prøver bare lige sådan, det holder ordentligt. Yes, nu er der grønt. Kør. Hvordan fanden er det, I holder herovre? Nå. Prøv bare at stikke lige stille udenom. Nå. Fuck det færdselsregler. Vi giver den gas. Er det ikke også sådan en bil her? Tror jeg sgu. Det er det sgu da. Fuck, jeg har haft den meget. I den her episode her. Men den er altså også god. Det ved jeg ikke, hvad I synes. Kan I se, hvad den... Nej, det kan jeg ikke se. Okay. Der kan I se, hvad den hedder. Den hedder en Cold Vertic. Cold Vertic, tror jeg. Sådan er i stedet for. Jeg kan stadigvæk køre den her. Om den kan. Vi tager faldskærm. Det fik jeg da lige lyst til, da jeg så det. Hey, you just turned this into a bucket. Ja, for det er jo ikke mig, der gør noget forkert. Nej, nej, nej. Skal jeg på den anden side? Ja da. Det er en pistolen i hånden og hele. Der er der i hvert fald over 10 etager. Det kan jeg da godt sige dig. Dom got a lot to answer for. Okay.
ikke noget, man kan sigte med hovedet eller sådan noget? Tror jeg vist. %. Kraften det bedste. Et status. Kan videre skidt motorcyklen. I må undskylde lige det der bolsje. Gå vel. Hvad er din smand utro? Oh man. Faldskærm. Der. Den er klaret. Det er politiet efter mig. Nu rød er det ikke en, der er sur på mig. Tror jeg. Damn, po-po, shit. Gemmer os lige herinde. Håber ikke de kommer herind. Se, hvad har vi egentlig af våben? Det er der. Og party. Yes. Jo. Der. Ja. Rolig nu. Har jeg skudt det dæk? Tror jeg ikke. Og så skal vi have sådan noget power shooting. What the fuck? Sådan. Så kan den også komme til udskinner. Hvordan er den? Hvor er den der parachute, man skal ind til? Hvad er han er han? Gider om den er sikkert deroppe. Hvis den ikke er, så bliver jeg faktisk lidt sur. Også. Der kom jeg lige til at trykke på noget, men det var bare på en tv, så det skulle I forhåbentlig ikke kunne se. Hvis I kunne, så kunne I jo det. Så er det jo bare opad. Tjek lige hvor dumt det ser ud, når jeg kravler på siden.
Fuck, man. Come on. Der er chance for at falde ud over. Pas på. Hvad snakker du om? Der er jo hegn. Godt lige at fortælle folk, at der er chance for at falde ned, de skal passe på. Der er også chance for at falde ned for alt, selv hvis du står på jorden. Chance for at falde ned for noget, der er lavere end det, du står på. Fuck, det er dumt. Det hørte ingen af os lige. Hvis den seriøst ikke er heroppe på parachuten, så bliver jeg altså lidt sur. Det håber jeg godt nok ikke forstå. Men ja, vi må se om vi kan... Eller jeg må se om jeg får tjekket, eller hvad hedder, for at ud af, hvordan jeg lige får klaret det der. Med der er andre metoder, man kan gøre det på. Det er desværre den yderst grusomme lyd, der betyder, at nu er det cirka gået en halv time. Og det betyder desværre, at det her tidspunktet, hvor vi skal til at stoppe. Men jeg synes lige, vi skal op ned med parachuten, og så bliver det vores afslutning, eller min afslutning på den her video. Hold nu kæft. Jeg burde da få en achievement for at kravle mig på så mange stiger, mand. Og så mange trappe, nej, stigetrin, hvad hedder det vel. Tager han hver andet trin, eller tager han hvert... Jeg tror altså, han tager hver andet. Fuck, der var langt ned. Tager han ikke hver andet? Han tager, når han skal op. Det gør han altså. Du kan se det på fødderne. Dum. Fuck, der er langt nede. Jeg lover, at uanset om der er en parachute eller ej, så hopper jeg ud fra det her tag af. Eller den her kran, eller hvad det er, man skal hoppe ud fra. Det var da kedeligt. Det er sgu i orden, hvis I spoler hen. Det er ikke lang tid mere, det vil tage. 7 minutter cirka. Nej, jeg ved det ikke. Vi er snart ved at være over. Selvfølgelig i orden, hvis I spolede. Jeg vil, altså hvis jeg selv skulle sidde og se på det her, altså, skulle der skulle ske lidt. Jeg vil prøve at tage en kast, en grenade nedefra. Skal jeg prøve det? Og sådan. No! Fuck! Fucking kravler op alle de trappetrin der. For helvede! Ej, det er træls det der! Nej, hvor er det træls! Hvor er det træls! Hvor er det surt det der! Nu er jeg faktisk rigtig sur. Nej, hvor... Jeg er faktisk også lidt ked af det. For jeg brugte så lang tid på at kravle op alle de stiger der. Og så laver jeg sådan noget lort der. Fuck. Det er altså ikke godt.
Nå. Get your wax on. We're hitting the beach this weekend. Hey, Vi skal lige tjekke, har vi ikke et eller andet interessant. Jeg føler altid Musket, men vi prøver noget andet. I'll kill all you punks! Citizens report assault with a deadly weapon on Crusade Road. Fuck me! Det er spillets skyld, så derfor skal man få spillet dø. Fucking Christ! Don't make me kill you! Jeg overvejer at give jer et kvarter længere, fordi jeg lavede den fejl. Og I kan selvfølgelig også skrive, hvis I gerne vil have de er lidt længere episoder. Jeg skal lidt dumt til tidspunkt at stoppe. Na. You know what? Fuck this! Har jeg gerne håbet flere, der kan skrive lidt mere. Suspect located. Blast immediate, bitches! You're dead! Give me cover! I'll cover you! You're covered! Give up! Skal du skal til den her. Jeg har meget politi efter mig. Au. Ikke så godt lavet. Videre. Retreat! Retreat! Get down! Satans. Tisse lort. Hamburger og gurksalat. Ej, fuck, det var træls det der med granaten. Så vi brugte så lang tid på at kravle det op. Og så laver jeg sådan en fejl. Det var jeg, der sagde, jeg skulle. Ej. Træls. Er der træls?
Jeg tror altså, det er lige det for den her dag. Måske kommer lidt ekstra ud, det ved jeg ikke. Var det? Måske. Kommer ind på, om jeg lige har noget spændende at sige. Men ja, det må desværre blive besluttet dag. Det er trist. Sådan noget sker. Men det var ikke min skyld. Thought you were going the other way. Would you open your damn eyes? Man, you ain't nothing but a punk. Let's do this! Shithead! What the fuck? Fuck, det er underligt. Nå. Nu er jeg endnu mere super, fordi det er tredje gang. Sådan noget, jeg dør i dag. Nå. Men jeg vil sige... flot lidt trist, som sagt. Det er klart ikke forhåbentlig. Men ja, tak for denne gang. Ses næste gang. Save your ass, man. Dude, I have no idea what you're talking about right now. What the fuck?